Spørger vi en dansker, hvad er spedalskhed? Der får vi ofte svaret, noget folk fejlede i bibelhistorien. Bangladesh har 200.000 spedalske. Verden har 15 millioner. Inden for de sidste 6 år har der været behandlet mindst 6 personer med spedalskhed i Danmark. Spedalskhed har været kendt i 3.000 år, og alligevel er spedalskhed måske den sygdom, vi ved mindst om i dag. Vi kender ingen effektiv vaccine. Spedalskhedssygdommen tegner et særdeles kompliceret sygdomsbillede. Men de følelsesløse hvide pletter, de er ikke til at tage fejl af. Vi er i Bangladesh, den nordlige del, blot 200 kilometer fra Himalayas bjerge. I disse distrikter bor der omkring 8 millioner mennesker, lidt flere end i Danmark. Der er 70.000 spedalske. Det er mange. Det er ude i de fattige landsbyer, vi må søge pletterne. Mobilklinikker, rullende behandlingscentre, hvor behandlingen kommer ud til patienterne og ikke omvendt. Det er en af måderne. Lægevidenskaben ved ikke, hvem der kan smittes. Ikke alle smittes. På 20 år siden troede man, at spedalskhedssygdommen var under kontrol. De hvide pletter, de er forsvundet på landkortet, men ikke på mennesket. Thakur Gavn Spedalskhedscenter, et af Dansk Santal Missions projekter. I det område, Dansk Santal Mission arbejder, er 5.000 patienter registreret. Kun 3.000 går regelmæssigt til behandling. 2.000 tør ikke melde sig. De 2.000, der ikke kommer til behandling, de er smittebærere. Mellem floder og flodarme, midt i det grønne, flade land, ligger den blå farm, Nilfamai Hospitalet. Nervesystemerne er nedbrudte. Der optræder der ofte det, man kalder klohånd. Fastlåste, følelsesløse fingre. Klør. Et paraffinbad. Hånden dyppet i opvarmet paraffin. Det sætter gang i de ødelagte funktioner. De åbne sårs betændelse vokser i et tropisk klima med en hast, vi ikke kender. Her på hjørnet af Kultorvet i København har Dansk Santal Mission sit kontor. Fra nogle beskedne lokaler på 4. sal styres Danmarks tredje største missionsselskab,
med et budget i 1985 på over 7 millioner kroner. Det er alt sammen frivillige gaver. Men Santalmissionen kanaliserer også penge fra Danida, ca. 1 million kroner årligt. Pengene går til behandling af spedalske i Bangladesh. Vi tager ud i Udenrigsministeriet i Danida, hvor jeg har Finn Nielsen, som var bistandschef i Bangladesh i den periode, hvor spedalskehospitalet blev godkendt. Hvorfor gik I ind i det projekt? Formålet med Danidas aktiviteter er jo at støtte de dårligt stillede i samfundene i vores samarbejdslande. Og da vi fik anmodningen fra Santalmissionen, så vi selvfølgelig på de aktiviteter, som missionen havde og hospitalet havde i gang i Nilfamari. Og da vi kunne se, at de nåede den målsætning og den målgruppe, som vi selv arbejder med, havde vi ikke vanskeligheder ved at godkende projektet. Havde det ikke nogen betydning, at det var et missionsselskab? Ikke i den forbindelse, nej. Er det ellers normalt, at Danida lader noget af sin bistand gå igennem private organisationer? Det kan vi godt sige. Det er meget normalt. Vi arbejder sammen med mange andre organisationer, for eksempel i Bangladesh. Og selvom mængden af midler, som går igennem de private organisationer, ikke er stor, så har vi dog mange, der går den vej igennem. Er der nogle fordele ved at bruge en privat organisation? Ja, det er der. Ofte vil organisationen være etableret på forhånd, og det vil sige, at vi kan vurdere, hvordan de har klaret sig i de forgangne år, og at de rent faktisk når den målsætning, som de har sat sig. De har som regel en organisation på stedet, hvis effektivitet vi kan vurdere, og de vil ofte have medarbejdere, der har været længe i landet, og som kender de lokale forhold og taler sproget med videre. Man kunne vel også forestille sig, at en privat organisation misbrugte bistanden til sin egen fordel. Har det været tilfælde af det? Jeg kan kun sige, at mig bekendt har der ikke været det, og slet ikke i Bangladesh. Hvad ville der ske, hvis man opdagede, at Santalmissionen for eksempel brugte midlerne til at bygge kirker for? Nu skal vi jo starte med, at når et projekt godkendes, så får vi et projektoplæg og en projektbeskrivelse. Og det vil sige, at projektet er meget klart defineret, inden vi går i gang. Og under projektets gennemførelse vil vi jo normalt have god kontakt med organisationen, både i modtagerlandet, i det her tilfælde Bangladesh, og også her i København, imellem Danida og Santalmissionens ledelse. Og det vil sige, at vi vil meget hurtigt opdage ude i landet, om der skete noget. På længere sigt, hvis man fandt, at der var nogle uregelmæssigheder, så ville det selvfølgelig betyde, at man ville henvende sig direkte fra Danida her til Santalmissionens ledelse og enten få stoppet de aktiviteter eller drejet projektet tilbage på det rette spor. Hvordan har erfaringerne været med det projekt med Spedalskehospitalet? Vi har været meget glade for det. Vi mener, at projektet når den målgruppe, som vi blandt andet selv prøver at nå, også med andre projekter, vi selv gennemfører. Er der planer om at lade mere af Danidas midler gå igennem private organisationer? Jeg kan ikke sige, at der er planer, fordi vi responderer til de anmodninger, vi får fra de private organisationer. Og i den udstrækning, der er gode forslag, så vil der også være mulighed for, at mere bliver kanaliseret gennem de private organisationer. Det siger, at for at man kan få et projekt godkendt, så skal det være mindst lige så godt som Danidas egne projekter. Nej, nu er det jo åbent til debat. Jeg er jo helt klar over, at der vil være nogen, der mener, at ikke alt, hvad vi laver, er lige godt. Så det vil jeg ikke sige. Det skal bare, jeg mener, det skal opfylde den målsætning, vi har haft, og organisationen skal være så stærk og så god, at vi tror, at den kan gennemføre det, de har skrevet i projektdokumentet. En af de få danske journalister, som har set Santalmissionens arbejde i Bangladesh, er Nina Lauritsen fra Politiken. Hvordan var dit indtryk? Ja, Santalmissionens folk findes jo, eller træffes jo, helt uden for lands lov og ret i Bangladesh, hvor de arbejder blandt den fattigste landsbybefolkning. Og det er mit indtryk, at man derude, hvor hjælpen måske har allerstørst behov, der laves et stykke arbejde, som man med god grund kunne efterligne andre steder. Man har for meget få midler for småde at lave f.eks. et strålende aftenskoleprogram, hvor
Jeg tror, det koster 100 kroner per elev for en sæson. Der kan voksne bengalere ude i landsbyerne, langt, langt uden for de store centre, lære at læse og skrive på et 8-måneders kursus, som bliver etableret med bengalske lærere og på landsbyboernes eget initiativ. Et andet eksempel er deres spedalskhedsarbejde, hvor man også helt uden for de gængse behandlingssteder driver et opsøgende arbejde ved hjælp af lokale kræfter, bare styret af en enkelt missionær. Og jeg tror, at det er nogle af de veje, man bliver nødt til at gå, hvis man for alvor skal lave en effektiv ulandsbistand. Danila har jo støttet allerede noget af Sandtalmissionens arbejde. Mener du, at det er en forsvarlig måde at anvende ulandsbistand på? Bestemt. Man hører jo ofte kritik af Danidas store millionprojekter, hvor dyre maskiner står og ruster op fuldstændig forgæves, og hvor andre tekniske projekter bliver fuldstændig mislykket, fordi ingen på de pågældende steder har den fornødne uddannelse til at klare at videreføre sådanne projekter. Det arbejde Sandtalmissionen laver derimod handler kun om mennesker og kan derfor næsten ikke mislykkes. Det er meget få ressourcer, der skal bruges, og det er måske netop den form for arbejde, altså undervisning og sundhedslærer, som skal til for at hjælpe en ulandsbefolkning til at løfte sig selv op til et fremskridt. Hvordan var dit indtryk af missionsselskaber, før du tog ud? Ligesom alle andre danskere har jeg vel haft et ret neutralt forhold til missionsselskaber. Jeg har ikke rigtig vidst, hvad de i grunden har foretaget sig, men har nok været ret skeptisk over for deres virksomhed. I en artikel i Politiken, som du har skrevet om arbejdet, der skriver du, at her aflives myten om missionæren som den hvide mand, der med tropehjelm, stok og bibel prædiker evangeliet for de indfødte i mangotræets skygge. Og du skriver, at nok er spredningen af evangeliet stadig missionærernes drivkraft, men i praksis så består deres arbejde af næsten alt muligt andet end prædikanttjeneste. Mener du, at mission faktisk er blevet til en slags ulandsbistand? Som jeg så det og blev præsenteret for det i Bangladesh, så mener jeg faktisk, at det er et stykke helt praktisk ulandsarbejde, der laves. Jeg ved selvfølgelig godt, at der er enkelte af missionærerne, som beskæftiger sig udelukkende med kirkearbejde, og det kan se fra mit synspunkt måske være en smule spild, når man tænker på de gode muligheder og de gode metoder, som Sandtalmissionen har fundet frem til. Men i praksis er det reelt ulandsarbejde, der foretages. Den kirkelige side af det, altså evangeliseringen, foregår den på en måde, som man kan tale om åndelig voldtægt? Jeg mener, i princippet bør det være muligt at gå ud og lave en kristen gerning, uden absolut at skulle have den honoreret i form af nye trosfælder. Samtidig kan man sige, at ja, åndelig voldtægt, det er klart, at i det arbejde, der laves i Bangladesh, vil man uvilkårligt komme til at beskæftige sig med de mennesker, som nu engang er blevet kristne. Det ses specielt i undervisningssystemet, og så kan man vel spørge, om det ikke betyder, at man på en eller anden måde køber bengalerne ved et løfte om en bedre fremtid. Altså de er klar over, at hvis man bliver kristen, så er der også en bedre mulighed for at komme i skole og lære noget mere osv. Jeg ved godt, eller Sandtalmissionen arbejder på den måde, at alle i princippet har adgang til de fleste af de skoler, der drives, men det kan ikke undgås, at der bliver en overvægt af kristne. Og dermed har man det problem. Men det er også et kristent selskab. Det kan man sige, og derudover tror jeg i øvrigt, at det har en stor betydning for missionærerne selv, at de har den ekstra drivkraft. De bor langt, langt ude, uden alle de faciliteter, vi måske herhjemmefra er vant til, og de har behov for sikkert at have en ekstra drivkraft i det arbejde for at kunne klare det. Jeg sidder her med en folder fra Dansk Sandtalmission, og på forsiden af den er der et billede af en sulten Bangladesh-dreng, som står med fremrakte hænder. Og teksten den lyder, fremtiden er min, om du vil. Og det fremgår så af pjæsen her, at man for kun 50 kroner om måneden kan give et barn i Bangladesh en fremtid, som det hedder. Philip Engsekarp, du er ansvarlig for fremtidsbørnsprojektet i Bangladesh. Hvordan kan man give et barn en fremtid for under 2 kroner om dagen? Det er naturligvis også et højt mål at sætte sig og tro, at man kan give et barn en fremtid. Men hvis man tænker på, hvor fattige mennesker det egentlig er, vi har med at gøre, så vil selv 2 kroner om dagen
brugt på den rigtige måde, virkelig gøre en forskel. Hvordan bruger I så de 2 kroner? Ja, de bliver brugt til mange forskellige ting. Vores aktiviteter er delt op i forskellige projekter. Og det, som jeg nok synes er det væsentligste, er vores landsbyskoleprogram, hvor der er 15 landsbyskoler spredt rundt omkring på et areal, der svarer til Jylland. Og her er der altså i hver af de 15 landsbyer, der er der en skole med en lærer og 40-50 børn. Og her foregår der undervisning. Og de børn, der så går i de landsbyskoler, de er altså fremtidsbørn? Ja, det er fremtidsbørn. Mm. Absolut. Men det er ikke personlige faderskaber? Nej, det er det ikke. De personlige faderskaber har nogle ulemper. Det med, at man udefra sender billeder hjem og sender breve fra de pågældende børn hjem til faderen i Danmark, det har nogle ulemper. For eksempel har jeg været ude for, at nogle af de børn, som tidligere har været dækket ind ved de såkaldte personlige faderskaber, har modtaget gaver, store gaver, fra faderne. Og igen, det er så fattige mennesker, at så må man, kan jeg forudse, at når så de gaver kommer ud, hvad vil så de forældre til det barn gøre med gaven? Ja, de vil naturligvis tage gaven og sælge den og bruge pengene til mad i stedet for. Eller gaven vil måske blive stjålet af kammeraterne eller sådan noget. Så det, der bliver givet og skulle sprede glæde, det kommer til at give skuffelse og sorg. Hvor mange fremtidsbørn har Sandtal Missionen? I øjeblikket er der op imod 1400 faderskaber. Og de koster ca. 600 kroner om året? Ja, det gør det. Hvor mange missionærer er I i Bangladesh, som administrerer det her? Selve fremtidsbørns arbejde er jo hovedsageligt skolearbejde, og det er altså min kone og jeg, der står for det. Som jeg sagde, var der landsbyskoleprogrammet, og så er der et stipendieprogram til de unge, og læreruddannelse og forældrearbejde osv. Det vil sige, at I nøjes ikke med at give børnene en fremtid, eller give børnene en uddannelse, I følger det også op med andre uddannelser? Ja, vi ville nødig ikke have, at det skulle være sådan, at børnene kun får boglig uddannelse. Vores arbejde drejer sig også om håndværkeruddannelser. Hvilke slags håndværkeruddannelser er det? Ja, det kunne være tømmer, eller smed, eller skrædder, eller væver, eller sådan noget. Er det så uddannelser, de kan bruge bagefter? Ja, helt sikkert. Kommer de i arbejde? Det er et spørgsmål, som når vi nu skal tilbage i morgen, så må vi se, om hvor mange der er kommet i arbejde, for det er har kun kørt så kort tid endnu, at det er for tidligt at sige nu. Jeres aftenskoleundervisning, hvordan fungerer den? Aftenskoleprogrammet foregår på den måde, at man fra forskellige landsbyer får at høre, at der er mulighed for at få støtte til aftenskoleundervisningen. Og 25 mennesker slutter sig så sammen, bliver enige om en, som de gerne vil have som underviser, og så sender de en ansøgning til os. Og hvis vi så finder, at læreren må være egnet, og det alt taget betragtning i øvrigt ser rimeligt ud, så kan vi indlemme dem i vores aftenskoleprogram, som kører over 8 måneder. Og i løbet af de 8 måneder, der kan så de 25 mennesker faktisk lære at læse og skrive og regne. Og de bedste af dem lærer det lige så godt som en dreng i 4. klasse. Og det er med til at sætte noget udvikling i gang, kan man forstå. Ja, det er det helt sikkert. Først og fremmest fordi det er en kendt sag i Bangladesh, at undervisning, det er ryggraden i alt udviklingsarbejde, og uden undervisning, uden uddannelse foregår, kan der ikke komme til at foregå nogen udvikling. Så derfor så er alle mennesker vældig interesseret i at få uddannelse, i at lære at læse og skrive osv. Udover alle de her programmer, så har du også et vandprogram. Hvad går det ud på? Ja, vores vandprogram er en lille del af vores aktiviteter. Det går ud på, at vi skaffer rent drikkevand, hvilket vil sige, at der rundt omkring i landsbyer bliver gravet brønde og sat pumper ned, gammeldags, som vi kender, gammeldags jernpumper.
Og så er der ikke mere. Det er, det er så elementært et behov, der bliver dækket på den måde, og det er så lidt, der skal til, at det egentlig er noget, der arbejdsmæssigt er en meget lille ting, men selvfølgelig for de mennesker, der får gavn af det, får det vidtrækkende konsekvenser. আমাদের দেশে কেউ কেউ বলেন যে 1.5 লক্ষ কুষ্ঠ রোগী আছেন, আবার কেউ কেউ বলেন যে না, এর সংখ্যা হবে প্রায় 2 লক্ষ। আজকে আমি নীলফামারীতে এসেছি ডেনিশ বাংলাদেশ লেপ্রসি মিশন পরিদর্শন করতে। আসুন আপনারা আমার সঙ্গে এই মিশনের অভ্যন্তরে, যেখানে হাসপাতাল রয়েছে সেখানে। For et års tid siden, så var Dansk Sandtalsmissions arbejde beskrevet i en udsendelse i Bangladeshs fjernsyn. Vi kan se udsendelsen her. Personligt forstår jeg ikke sproget, men jeg kunne da høre på programverdenen, at han sagde noget om dansk mission. Missionen havde den glæde, at umiddelbart efter udsendelsen, så ringede landets regeringschef, general Assad, og udtrykte taknemmelighed for udsendelsen, og også taknemmelighed for det arbejde, som Dansk Sandtalsmission udøver. Jeg har her generalsekretær Jørgen Nørgaard Petersen. Hvordan ser egentlig Bangladeshs myndigheder på mission i almindelighed? Når det drejer sig om den del af missionsarbejdet, der har med undervisning og sundhed at gøre, så er myndighederne særdeles positive. Hvis vi taler om den del, der har med det menighedsopbyggende arbejde at gøre, ja, så er vi jo inviteret dertil af den lokale kirke. Der er en del af et 15% mindretal i Bangladesh, som har visse rettigheder. Blandt andet de rettigheder, at man kan tilkalde hjælp fra kristne uden for Bangladesh. Hvordan ser egentlig befolkningen på missionen? Det er klart, den del af befolkningen, der kommer i forbindelse med vores skoler, aftenskoler og med spedalskesarbejdet og andet sundhedsarbejde, er meget positiv. Og vi kan ikke sige, at vi oplever negative reaktioner på det menighedsopbyggende arbejde, der jo fortrinsvis ledes af lokale kristne. Hvor mange kristne er der ude i Bangladesh? Antallet af kristne i Bangladesh kan jeg ikke lige nævne her, men der er 8.000 lutherske kristne, som vi samarbejder med. Så vidt jeg forstår, så er den officielle religion islam. Er der ikke store interessekonflikter mellem islam og kristendom? Kan det ikke give nogle lokale konflikter mellem kristne og muslimer? Hvis vort arbejde var et evangeliserende arbejde blandt muslimer, ville vi få store problemer. Men vort menighedsopbyggende arbejde foregår næsten udelukkende blandt hinduer. Der er en anden mindretalsgruppe, og det er der ikke nogen problemer i. Det er klart, at regeringen er glad for den humanitære hjælp, som I udøver, og det er befolkningen selvfølgelig også. Men alligevel, hvis jeg tænker på danske forhold, og for eksempel islam skulle have deres repræsentanter her for at udøve missionsvirksomhed, vil jeg nok sætte nogle spørgsmålstegn ved. Det møder I aldrig? Det synes jeg ikke, vi kan sige, vi har mødt i den del af verden. Vi får frit lov til at være kristne, både i vores udviklingsarbejde og i vores menighedsopbyggende arbejde, uden regeringen sætter nogle hindringer i vejen. Det vil sige, at der er reelt tale om et humanitært arbejde. I bruger ikke det humanitære arbejde for ligesom at bagvejen komme ind og lave mission. Det vil være forkert at sige det sådan. Jeg vil nok udtrykke det sådan, at missionsarbejde er jo på mange måder udviklingsarbejde udført på et kristent grundlag. Og de her vores udsendinger, der arbejder i kirken og i det menighedsopbyggende arbejde, har fortrinsvis til opgave at undervise de kristne. Det er kirken selv, der evangeliserer på nye steder, hvor der ikke er kristne. Nu er der jo også andre hjælpeorganisationer derude, som ikke har en kristen baggrund. Danida for eksempel. Hvordan er jeres samarbejdsforhold med dem? Vort samarbejde med Danida er aldeles upåklageligt. Jeg er meget glad for den støtte, Danida giver til blandt andet vores sundhedsarbejde. Vi får for øvrigt en del tilskud fra det lutherske verdensforbund til det undervisende arbejde. Giver Danida så altså ikke nogen midler til egentlig missionsarbejde? Det er helt klart, at de midler, vi får fra Danida, bruges i udviklingsarbejdet. Og at det menighedsopbyggende arbejde, der udføres, det betales af vores venner.
Så man kan ikke sige, at danske penge misbruges til missionsarbejde i en anden verdensdel. Nej, man kan bestemt ikke sige, at Danidas penge bruges til det menighedsopbyggende arbejde. Nej. Kunne du ønske, at de blev brugt til det? Det tror jeg ikke er formålet med Danidas midler. Men der var nok flere ting i vort arbejde, jeg kunne ønske, at Danidas midler kunne bruges til. For eksempel til betaling af vores missionærbørns skolegang. Hvor mange børn drejede det sig om? Det drejede sig sidste år om 12 børn. Og det er en forholdsvis stor post på vort budget, i det børnene går på kostskole i Nepal. Og det er en forholdsvis stor udgift, vi har. Og det ligger også langt væk fra jeres missionsområde derude. Ja. Jeg kan godt slutte, Jørgen Nørgaard Petersen, med at spørge dig om, som generalsekretær for denne store virksomhed, er der noget specielt ønske, du kunne have omkring nye tiltag i de kommende år for missionsarbejdet? Hvis vi tænker på Danida i første omgang, og den eventuelle debat, der måtte komme herhjemme i forbindelse med kanalisering via private organisationer, så synes jeg, det ville være naturligt i hvert fald her at fremføre, at vi meget gerne så, at Danida ville gå ind med støtte til løn og andre udgifter til de af vores udsendinge, der er fuldtidsengageret i hjælpe- og udviklingsarbejdet. Det gør man for eksempel i Danidas søsterorganisationer i Norge og Sverige. Og det er jeg sikker på, at mange andre af de danske missionsselskaber ville være meget glad for at se udvikle sig. Tak fordi du kom. Ja, det var så en beskrivelse af dansk sandtalmissionsarbejde ude i Bangladesh. Her i studiet har vi fire folketingspolitikere, som hver for sig er deres partis ordfører i ulandsanliggende. Vi har Søren Rishøj fra SF, Christen Poulsgaard fra Fremskridtspartiet, Flemming Kofod Svendsen fra Kristelig Folkeparti og endelig Christen Kelm Hansen fra Socialdemokratiet. Kelm Hansen er også formand for ulandsstyrelsen. Jeg tror, jeg vil starte med dig, Kim Hansen, og spørge, i det jo en sådan film her, den kan jo give anledning til en masse principielle spørgsmål og en lang debat. Godt spørge dig om, vil det ikke være rimeligt, at Danida i højere grad lod sine midler kanalisere gennem private organisationer? Jeg synes først og fremmest, jeg vil sige, at filmen i sig selv dokumenterer jo, at der er allerede et virkelig godt samarbejde mellem private organisationer og Danida. Og til tilfredshed fra begge sider. Og så kan man selvfølgelig altid diskutere, på hvilken måde det samarbejde kan udvides. Men som Finn Nielsen også sagde, så er vi jo foreløbig i den situation, at vi i det store hele kan støtte alle de gode forslag, som kommer ind. Det er jo korrekt, når du siger, at begge parter ligesom gav udtryk for taknemmelighed for det gode samarbejde, man havde. Men alligevel så er det jo sådan, at det kom til udtryk, man kunne godt tænke sig at udbygge det. Hvad siger du til det? Jo, men det har jeg ikke noget imod. Blandt andet fordi de private organisationers virksomhed er jo dobbeltsidigt forstået på den måde, at på den ene side laver man et udmærket arbejde ude, på den anden side laver man et fortræffeligt oplysningsarbejde hjemme, som denne udsendelse i sig selv jo også er et bevis for. Men forudsætningen for en udbygning af samarbejdet må jo for det første være, at de projekter, der lægges frem, er af samme kvalitet, som normalt gælder for udviklingsarbejde. For det andet, at modtagerlandet selv er interesseret i de pågældende projekter, og at de passer ind i landets egne udviklingsplaner. Og i den udstrækning, det kan gennemføres, ja, der har vi foreløbig ikke afvist velegnede private projekter. Hvad er din vurdering i øvrigt af Danidas arbejde? Der har jo været en del debat omkring deres evne til virkelig på kvalificeret måde at kanalisere en hjælp til visse lande. Ja, det er klart, og det baseres jo først og fremmest på en vis mangel på tilstrækkelig viden om, hvor kompliceret udviklingsarbejde i det hele taget er. Fordi det er jo langt besværligere at gennemføre udviklingsprojekter, egensudviklingsprojekter osv. under de barske forhold, som hersker i et udviklingsland,
end at lave projekter eller forskellige andre initiativer herhjemme. Og der ved alle jo, at selv i dette højtudviklede land, er der forskellige ting, som ikke helt fungerer efter bogstaven. Og derfor er det klart, så kommer der også ting ud. Men selvfølgelig skal man være vågen over for berettiget kritik hele vejen, og så rette på de fejltagelser, som måtte forekomme. Og selvfølgelig forekommer der fejltagelser, såvel i de statsstøttede projekter, som i de rene private projekter. Flemming Kofod Svendsen, hvad siger du til den problematik? Jeg mener helt afgjort, at Danida bør prøve på at overføre flere midler til den tredje verden gennem de private organisationer. Jeg er glad for det, vi så i filmen om det gode samarbejde, men det virker på mig, som Danida er lidt for passiv. Vi hørte, at man godtog og støttede de projekter, der kom, og jeg er helt enig i, at det skal være kvalificerede projekter fra de private organisationer. Men jeg tror, at Danida kunne være mere aktiv, kunne informere de private organisationer om, hvilke muligheder de har. Jeg kender flere missionsselskaber, for eksempel, som er bange for hele administrationen. De skal på forhånd beskrive projektet, og de er ikke helt sikre på, om de alligevel får støtten, og så holder de sig lidt tilbage. På dette område, der tror jeg, Danida kunne blive mere service-venlig, service-minded. Så man går fra denne lidt passive holdning over til den aktive, som man for eksempel har gjort i Norge. Vi hørte jo også gennem generalsekretæren Nørgaard Petersen, han henviste udtrykkeligt til, hvad Danidas søsterorganisation gør i Norge. Og der er et par konkrete ting, som jeg selv har foreslået tidligere, som der endnu ikke har været politisk flertal for, men som jeg da gerne vil gentage også her. Det ene, det er betalingen af missionærbørnenes skolegang. Det vil I jo sig godt vente med. Det venter vi med. Senere. Men jeg så, godt så tager dig om, vi det op senere. Ja, det går vi. Jeg kan godt spørge dig om, Kofod Svendsen, om det ikke er betænkeligt, at Danida, som er en, skal vi sige, parti, upolitisk organisation, neutral i religiøs henseende, at den i for høj grad kanaliserer midler til religiøse, skal vi kalde dem det, projekter. Kan det ikke godt være betænkeligt? Altså, der vil jeg drage en parallel og sige, at vi har en tradition i Danmark for at opbygge friskoler, hvor friskolerne kan bevare deres identitet, men de får stor del af deres udgifter dækket fra det offentlige. Jeg mener, det er væsentligt, at missionsselskaberne kan bevare deres identitet. Det er, at de får midler fra Danida, må ikke betyde en styring af deres idégrundlag. Og det må heller ikke være sådan, at missionsorganisationens missionerende kirkebyggende arbejde betales af det offentlige. Det skal fortsat betales af indsamlede midler, som vi også hørte det. Men der er en del humanitære opgaver, som løses af missionsselskaberne, som i højere grad kan betales af Danida. Og når jeg argumenterer stærkt for det, så er det, fordi jeg tror, at det virkelig er til gavn for de fattige i den tredje verden. Vi hørte jo gennem journalisten Nina Lauritsens udsagn, at de private organisationer virkelig nåede ud, som hun udtrykte, det handler om mennesker, og de når mennesker. Så tager vi udgangspunkt i, at vi vil virkelig nå de fattigste i de fattige lande, så tror jeg, at den bedste måde at nå denne målsætning på, det er i højere grad at kanalisere penge gennem de private organisationer. Poulsgaard, Fremskridtspartiet er jo generelt indstillet på at nedskære på alle områder, og I har også markeret jer kraftigt i ulandssammenhængen. Hvad siger du? Ja, for det første så jeg er ekspert på det her. Vi er en lille parti nu, så du må kaste ind i så meget. Det er da rigtigt, at vi på mange områder vil skære ned. Det vil vi ikke på folkepensionen for eksempel, men ellers vil vi da på en masse områder. Og, men det er rigtigt, at Fremskrittspartiet ikke vil yde ulandsbistand. Det er en forfærdelig vrøvl. Vi vil ikke yde statslig ulandsbistand, men vi synes, det var en fremragende resultat, der lige kom ud af den her indsamling, der har været nu. Vi har rost i utallige lejligheder her, de der kirkelige organisationer, der har ydet en fantastisk god indsats. Og så noget, som jeg selv kan blive sur over, så dobler staten op. Ja tak, hvem er staten? Er det også dig og mig? Mm. Så til, men er det da rigtigt, nu vi snakker om disse projekter der, så sidder man der altså simpelthen og tænker på, hvor mange brønde kunne der have været bygget for de der cementfabrikker, som Danida og andre, de har stået for, der simpelthen ikke fungerer.
ved Jyllandsposten i dag har jo en artikel, hvor man simpelthen meget kraftigt Rigsrevisionen kritiserer den måde det hele Danida administrationen på, og den alt for høje ambitionsniveau, man har. Det er også folk for eksempel. Det der med, at man kommer ud, og man hjælper dem ud på stedet, lavende brønd og den slags ting, for private midler. Men det der med at få en hel masse ulandsfolk herop, og så få dem sendt tilbage igen, hvor de så havner på regeringskontorene, det ser vi ingen grund til. Jamen, Poulsgaard, nu påskynder du den indsats, der er gjort af missionsorganisationen og andre missionsorganisationer også. Ja. Du hørte, at der var et berettiget ønske om i udsendelsen, at måske kanalisere en vis del af den ulandsbistand, som Danida står for, til den humanitære del. Kunne det ikke være en rimelig mulighed? Hvorfor skal privat indsamlede midler gå til undervisning osv.? Det kan gå til missionsarbejdet og lidt mere. Men kunne I ikke støtte det alligevel? Nu lad os se det her binde mit parti. Så jeg har sagt en gang, vi støtter private, og vi vil meget gerne støtte de private indsamling. Men det vi også skal gøre os klar, det er, man ser jo for tår i øjnene her, og det er så rørende, vi kan redde den barn eller to. Mm. Men nogle mange millioner, for at sige milliarder børn er det. Og hvad er egentlig, vi kan gøre her, 5 millioner mennesker? Vi kan påtage os og skal afhjælpe nøden i alle disse lande, hvor de er sulte. Vi kan hjælpe ulandene betydeligt mere, efter vor mening, hvis man laver værd med de der forskellige handelsrestriktioner, som man har over for Sydafrika. Vi skal handle med de der lande, betale nogen for det varer, se hvordan Kina kommer op. Hvis de lande, de skal op, vi er en hjælp, de skal ikke op, vi hjælper af misme. Rishøj, kan SF leve med den slags form for virksomhed her, du har set? Ja, det kan vi sagtens, hvis, som Kjellem Hansen også nævnte, at den virksomhed lever op til en fornuftig udviklingsmålsætning. Og det afgørende for os er, om den lever op til en ægte fattigdomsorientering. Det har jeg indtryk af, at en stor del af den her aktivitet gør. Man har jo inden for sundhedstjenesten, altså ligesom noget, sådan to former for sundhedstjeneste. Det ene er primære sundhedstjeneste, hvor man når ud decentralt til befolkningen og virkelig har medarbejdere, der er engagerede. Og så en mere centralistisk udgave. Og der vil jeg godt sådan parallelisere lidt, for eksempel med den her aktuelle sag omkring Flexbanes hospitalsbyggeri i Nigeria, som delvist gennem kreditordningerne, altså også er finansieret lidt af bistandsmidlerne, som jo er lige det stik modsatte med et tilsyneladende, et ret centralistisk opbygget hospitalsystem, som er blevet kritiseret meget kraftigt af WHO's generalsekretær. Og jeg ser altså i den her type aktivitet et forsøg på det, man kalder en primær sundhedstjeneste, som realiseres ganske dygtigt. Det er også blevet realiseret dygtigt i andre lande, i socialistisk udviklingslande. Hvis vi tager Nicaragua og Cuba, der har WHO's generalsekretær på det punkt. Man kan snakke på mange andre neder om Cuba, men der har de altså formået en høj sundhedsstandard. Godt spørger dig, Rishøj. Det er jo rigtigt, de ting, du siger her om andre projekter og deres berettigelse osv., men helt konkret, KSF godt støtte et projekt som Sandtalsmission, som du har fået beskrevet? Det kan vi, hvis det ydes til lande. Altså, det er også spørgsmålet om, hvilke lande man naturligvis yder ulandshjælp til. Og der opererer man jo lidt med hovedmodtagerlande og ikke hovedmodtagerlande. Men i et land, som er et hovedmodtagerland for Danmark, mener jeg godt, man kan yde til Sandtalsmissionen, forudsat at det har den udviklingseffekt, som det skal have, og det er bevist gennem en vurdering af projekterne, at de har det. Tim Hansen, markeret. Ja, der er lige et par ting, jeg godt vil sætte på plads. For det første, de kreditordninger, der har været tale om i Nigeria, har intet med ulandsbistanden at gøre og administreres under Industriministeriet. Og dernæst spørgsmål om, man skal bygge brønde eller man skal bygge cementfabrikker, så er situationen jo den, at forudsætningen for, at man kan lave brønde, er, at man har cement. Og derfor er det en rimelig ting, at der også etableres cementfabrikker. At den verdensøkonomiske udvikling så har skabt nogle formidable vanskeligheder i nogle af landene, blandt andet i Tanzania, er en anden ting, som ikke griber ind i det principielle, at udviklingsbistand er mange, mange forskellige ting og på mange, mange forskellige niveauer.
fordi der er mange forskellige niveauer i udviklingslandene. Så derfor skal man helt ud i hjørnerne med meget, meget jordnære projekter, og samtidig skal man altså også lave infrastruktur, veje, havne, jernbaner og forskellige andet, så det hele kan komme til at fungere, og at den handel, som Poulsgaard efterlyser, på et eller andet tidspunkt også kan blive et dynamisk element. Men så vil jeg godt sige omkring flere penge til de private organisationer, for det er det der, der er hovedemnet. At det er lidt forbavset, når det nu bliver sagt, at man er bange for at gå ind i maskineriet, og man kan ikke rigtig finde ud af det. Når man tager i betragtning, hvilket fantastisk arbejde missionsselskaberne i øvrigt har lavet over store dele af verden under de vanskeligst tænkelige forhold, så tror jeg sådan set nok, at de hjemlige problemer skulle man også kunne finde ud af, og det er rent faktisk også min opfattelse, at det kan man. Og med hensyn til at lave opsøgende arbejde, så vil jeg gerne sende den tilbage til en repræsentant for et af regeringspartierne. Fordi der er ingen tvivl om, at Danida i årvis har lidt under personalemangel. Vi har givet flere og flere penge til udviklingsbistand, men vi har ikke tilnærmelsesvis fået den samme udvidelse af staten. Så altså med forholdsvis færre medarbejdere skal man administrere flere midler. Og der er den eneste ulempe, jeg kan se ved de private projekter, er, at det som hovedregel er små projekter. Og små projekter er, i forhold til de kroner, der er investeret, mere administrationskrævende end store projekter. Så drøfter vi med embedsmændene de private organisationers virksomhed, så siger de, jamen kære venner, hvordan skal vi klare det? Når vi i øvrigt skal leve op til de krav, som statsrevisorer og rigsrevisorer stiller til os. Og der kom det netop forleden her en ny rapport fra statsrevisorerne, hvor man også går ind på nogle af de små private projekter, og hvor man der også kommer med den hævede pegefinger og siger, det skal I sandelig kigge meget nøje på. Og så bliver det altså svært, K.F. Svendsen. Men altså, hvis du og regeringen kan skaffe en afskillige flere medarbejdere, jamen så bliver der også mulighed for eksempel en bedre service over for de private organisationer. K.F. Svendsen, du sidder jo som eneste repræsentant for regeringen. Det er faldet i din lod at svare på regeringens vegne. Ja, det skal jeg da gerne prøve på. Da vil jeg begynde med at sige, at Danidas personale allerede er blevet øget, og jeg er helt enig i, at når vi øger bistandsmidlerne, og jeg ønsker, at vi skal øge vores procentsatsen hvert eneste år de kommende år, så må vi også have mere personale til at administrere pengene. De ting hører nøje sammen, og det vil jeg gerne arbejde for, Kjeld Hansen. Og når du så nævner med missionsselskaberne, de har kunne løse mange opgaver rundt om i verden, så må vi lige være klar over, at i Danmark er der mange små missionsselskaber, både folkekirkelige og frikirkelige. Og det var baggrunden for det, jeg nævnte for et øjeblik siden, at de står med en række opgaver, skal de så ind i nye administrativt krævende opgaver, der har man været tøvende fra missionsselskabernes side med at gå ind på dette nye område. Men jeg tror, der er brug for, at Danida og missionsselskaberne får mere kontakt med hinanden, og der kunne man også forestille sig, at der var et par missionsselskaber, som gik sammen om at løse nogle af disse administrative opgaver, som vitterligt er forbundet med at kanalisere flere penge gennem dem, fordi Danida naturligvis må udøve den nødvendige kontrol. Men jeg ved bare fra Norge, og det var det, jeg henviste til, at der har man fra Danidas søsterorganisation været mere aktiv, mere offensiv for at få midler kanaliseret gennem de private organisationer. Og der efterlyser jeg stadig lidt mere aktivitet fra Danidas side, og så vil jeg meget gerne være med til, at Danida også har de personalemæssige forudsætninger for at være mere aktive. Må jeg lige skyde ind, at for det første er min opfattelse af situationen i Norge og Sverige ikke helt den samme, som det er oplyst her. De har en anden finansieringsmodel end den vi har, men set ud fra modtagernes synsvinkel er vores finansieringsmodel mere fordelagtig, fordi vi betaler stort set alle udgifter, der er involveret, også administrative udgifter, hvor man andre steder skal skaffe nogle af midlerne selv. Men med hensyn til kontakten skal det dog også lige oplyses for seernes vedkommende, at missionsselskaberne er den kreds herhjemme, som faktisk har de bedste kontaktmuligheder, fordi missionsselskaberne rent faktisk har en observatør i Danidas styrelse. Så det er ingen af de andre, der arbejder så tæt på disse områder, der har de samme muligheder, som missionsselskaberne har i dag. Det er bare et spørgsmål om at udnytte de muligheder, der ligger. Kort.
Hvis jeg lige skal have en replik til det, så sammenligner vi missionsselskaberne for eksempel med mellemfolkelig samvirke, så må vi jo sige, at mellemfolkelig samvirke får finansieret hele ulandsfrivillighedsprogrammet gennem Danida-midler. Der må vi jo alligevel sige, at andre private organisationer er bedre stillet herhjemme end missionsselskaberne. Det gælder for eksempel det, vi også skal tale om et øjeblik med missionærbørns skolegang. Så jeg tror, der er mulighed for at udbygge samarbejdet, og jeg er glad for at høre det positive engagement for, at vi får kanaliseret flere penge gennem de private organisationer. Det kan vi måske lige komme tilbage til i en afrunding af debatten, men Poulsgaard har markeret. Ja, det her, fordi det er jo den sædvanlige, man må bare blæse her mel i munden. Vi hører det jo gang på gang. Mere personale, mere personale. Ja vel, mere personale, det skal også aflønnes af skærdyne. Altså har vi færre penge til ulandshjælp. Derfor tror jeg, det er meget bedre med de frivillige hjælpeorganisationer som kirken. De arbejder lige efter en klokkeslæt, og måske heller har det en karrieremæssig baggrund. De gør det, fordi de føler det som, må man sige kald i dag, men de føler det som en slags kald, og det synes jeg, det er godt. Og nu nævnte Rigshøj Kronebanken, jeg synes, det er relevant at drage ind i. Vi har set i avisen, at 75 millioner, man brugte til at smøre dernede i Nigeria for helt taget, for den der hospital op at stå. Jeg tror, hvis det her missionsselskab eller andre, det har kendt de lokale forhold og været på stedet i mange, mange år, og måske også kunne snakke sproget, de er meget bedre kunne komme igennem. For selv skal det smøres, men jeg tror nok, at det smøres, den bliver lidt tyndere. Så. Jeg synes heller ikke, at det er helt uvæsentligt at tage Nigeria-eksemplet med, fordi der er jo altså ydet statsmidler til gennem kreditordningerne, og der de kreditter har været til høring i Danida, der er jo sagt god for den, men igennem en meget hurtig procedure. Og at vi må også heller ikke glemme, at de her kreditordninger, mange af dem er under lov om udviklingsbistand, men de administrerer så andet steds. Det er ikke noget, vi ønsker fra SF's side, at de er under lov om udviklingsbistand. Vi mener, at de skal over i de økonomiske ministerier, og man så laver en vurderingsprocedure, som er fornuftig. Men jeg synes, vi skal nok passe lidt på, hvordan vi håndterer det her med personalet. For jeg er også enig i, at hvis man skal have et større personale i Danida, så må man altså have en dokumentation for, at Danidas struktur er hensigtsmæssig, er smidig, og at den arbejder fornuftigt, ubyråkratisk, og den har det engagement og har et kendskab til de lokale forhold. Nu er der jo igangsat en undersøgelse af Danidas opbygning og struktur. Det er noget, vi i SF har foreslået og nu fået igennem, måske ikke lige den form, vi ønsker. Og vi vil i hvert fald afvente den vurdering, før vi vil bare yde mere personale. Hvornår foreligger den vurdering? Det tror jeg, Ken Palsen ved mere om end jeg. Men det arbejder hurtigt, det tror jeg, man er klar over i den undersøgelse. Og den vil vi i hvert fald afvente, før vi bare giver mere personale i administrationen af de her ting. Det er stensikkert. Der er det tilsyneladende et væsentligt spørgsmål om en vurdering af administrationen, arbejdseffektivitet osv. Poulsgaard har været inde på det. Ja, det har I faktisk alle sammen. Hvad siger du til det, Kjell, nu her? Jamen, jeg siger, at det er da soleklart, at en administration i et sådan ømtåligt system må være så effektiv som overhovedet muligt, og må have så gode forudsætninger som overhovedet muligt. Og derfor synes jeg, det er glemrende, at man endnu en gang ser på, om den måde tingene har udviklet sig på, efter at arbejdet i øvrigt er vokset, om det også er på den mest effektive måde. Jeg tror for eksempel selv, at der skal ske en større decentralisering. Jeg tror altså, at de medarbejdere, vi har anbragt ude omkring i hovedmodtagerlandene, skal have større indflydelse på, hvad der foregår, så altså flere beslutninger lægges ud omkring de praktiske forhold. Og det håber jeg bliver et af resultaterne af den undersøgelse, som formentlig vil være færdig ved udgangen af indeværende år. Man har altså startet her for et par måneder siden, og jeg håber, at man vil blive meget hurtigt færdig. Det er vigtigt. Debatten her kan jo også være en formidler til en debat i befolkningen om netop disse her ting. Flemming K. Svendsen, jeg lovede dig, at vi skulle tale det op, det her med missionærbørnene. Hvad vil du egentlig sige med det? Jeg vil sige, at i Norge og Sverige, der er det sådan, at missionærbørnenes skolegang bliver betalt af det offentlige. Og der ønsker jeg, at vi i Danmark får en parallel ordning som i Norge og Sverige. I Danmark er det sådan, så hvis du tager Danidas udsendte medarbejderes børns skolegang, bliver betalt af Danida-midler.
Og er der direkte projekter, som Danida betaler, det gælder meget fra mellemfolkelig samvirke, der bliver også, når medarbejderne har børn, som går i skole, så bliver skolegang også betalt af Danida-midler. Men det kan ikke ske for medarbejdere, der er ansat i private organisationer. Og der ønsker jeg, at medarbejdere ansat i private organisationer får ligestilling med Danidas medarbejdere, og sådan som det er i Norge og Sverige. Det mener jeg vil være en yderligere anerkendelse af de private organisationers arbejde, og dermed vil de få ressourcer til yderligere at øge deres arbejde, som netop er så værdifuldt for befolkningerne i den tredje verden. Nu kan vi jo lidt fortabe os i detaljer og enkelheder her, men det var jo et konkret spørgsmål fra generalsekretæren i Sandtal Mission. Så jeg synes, det er rimeligt, at jeg stiller jer repræsentanter også det spørgsmål videre. Hvad siger du, Kjell? Ja, jeg synes, vi lige skal have sat tingene på plads først, fordi de medarbejderbørn, som får skolegangen betalt, er medarbejderbørn i alle Danidas støttede projekter. Og det vil altså også sige, når missionsprojekter får fuld finansiering over Danida, ja, så gælder naturligvis de samme vilkår. Hvad med delvis finansiering? Jamen altså, det er for så vidt ikke tale om delvis finansiering i den henseende. Altså hospitalet, som vi lige har set her, de har fået, hvis jeg ikke husker mig fejl, godt 3 millioner kroner, som gælder, det var vist for 3 år, altså med udgangen i 1985. Correct. Og hvis jeg ikke spørger mig forkert, vil jeg tro, der kommer en ny ansøgning, når denne periode udløber for en ny 3-årig periode. Og det må gælde der. Men du vil ikke udelukke, at der kunne til engageret i den del af projektet ydes en hjælp? Jamen, det er faktisk det, som sker. Men det, som ikke sker, og der får vi en forkert oplysning fra Flemming Kofod Svendsen, fordi det, der gælder i Norge, det er, at der er en særlig lov under undervisningsministeriet, at alle nordmænd ude i verden kan få tilskud til deres børns norsk undervisning. Det har ikke noget at gøre, om man er missionærer, eller hvad man ellers er. Det gælder for alle. Det er altså en ordning, man har under undervisningsministeriet. Det har intet med ulandspenge at gøre, og finansieres ikke den vej over. Og jeg synes, at de ville være udmærket, hvis man fik en tilsvarende ordning for udsendte danskere, så de kunne få dansk undervisning, så man kan sikre sig, at de holder sig ajour. Men det har ikke noget at gøre med bistandsmidler. Og vi kan ikke bruge bistandsmidler til noget, som ikke er bistand. Og som det også blev udmærket præciseret tidligere i den udsendelse, vi så, så skelner man skarpt mellem missionsarbejde og udviklingsbistand. Det har vi ikke været inde på i debatten, fordi jeg går ud fra, at det er vi enige om. Og det må vi opretholde, den skelnen, og derfor så kan vi ikke betale for missionærbørn, medmindre det bliver en ordning, der generelt gælder for alle danske børn. Kofod Svendsen, kort bemærkning. Jeg henviste til Norge og Sverige, og det er ikke blot norsk undervisning, det er simpelthen skolegangen. Og jeg så meget gerne, at det blev finansieret under undervisningsministeriet. Der har jeg konkret stillet forslag også om hos undervisningsministeren. Og er det for omfattende, at det gælder alle danskere udsendt, så mener jeg, at man kunne begynde med at tage alle, der arbejder i et udviklingsarbejde. Hvis det også kom til at gælde erhvervsfolk, det ville jeg da synes for udmærket, men her var et naturligt sted at begynde. Og jeg mener stadigvæk, at vi kan tale om en ligestilling mellem Danidas medarbejdere og dem, der arbejder i frivillige organisationer, at alle der får samme vilkår, fordi de står i et arbejde i den tredje verden. Lige kort kommentar fra Kjeld til det konkrete spørgsmål, og Sælders Rigshøj. Nå, jamen, altså, jeg mener, at jeg har præciseret ganske nøje, at når det er udviklingsarbejde, som er godkendt som udviklingsarbejde, så er det ikke noget problem. Men stadigvæk, at missionsarbejde er i en helt anden kategori. Og der er jeg helt enig i, at en særlig ydelse til missionsarbejde hører ikke hjemme under lov om udviklingsbistand. Og mit eget parti er i hvert fald tilhænger principielt af en adskillelse af stat og kirke. Jeg mener, det er absolut sundest, at missionsarbejde er selvfinansierende, og at den del af missionsarbejdet, som har en udviklingseffekt og som er udviklingsarbejde, at det får en statslig støtte. Jeg mener også, det er vigtigt, at de to ting adskilles. Vi er ved at skal slutte nu her. Vi har meget kort tid tilbage. Jeg ved ikke, om nogen af jer vil have en afsluttende bemærkning. Vi har jo været langt rundt, og alligevel så har vi ikke nået ret meget alligevel. Under alle omstændigheder vil jeg gerne have, at Kjeld Hansen måske kom med en afsluttende bemærkning som formand for Ulandsstyrelsen. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer andre. Rigshøj? Ja, jeg vil gerne sige, at
Der er grund til at takke Santal-missionen for, at man har taget initiativ til den udsendelse her. Vi har for nylig set i forbindelse med sultkatastrofen i Etiopien og i Afrika, at når man over massemedierne virkelig fortæller mennesker, hvad det er for skrækkelige forhold, det hersker ud omkring i verden, så bliver man også klar over, at vi er et privilegeret land, og at vi er vores velstand, på trods af, at vi også har krise, må være med til at jævne disse kløfter ud. Og det er netop udsendelse af den karakter, som giver en dybere forståelse. Men jeg vil godt benytte lejligheden nu her ved vores afslutning at sige rigtig mange tak til jer, fordi I kom. Og vi håber på, at debatten kan fortsætte ude i hjemmene. Under alle omstændigheder vil der i det kommende år være en undersøgelse, som bliver offentliggjort, og debatten kører videre.